Alle planter har brug for fire ting. Lys, vand, nogle næringsstoffer og så kuldioxid fra luften. Men det vigtigste, kan man sige, det som varierer i landskabet, det er vand og næring. Det er også det, der styrer, hvor der er mange arter af planter, og hvor der er få arter af planter. Og her står vi sådan et super frodigt sted med Gentofte Sø herude. I kan høre Lyngby Motorvejen i baggrunden. Det er sådan et rigtig frodigt sted med masser af vand og næring. Og der kan man fx finde sådan noget som brændenælde. Det er sådan en rigtig kraftkagel af en plante, som elsker frodigheden, som elsker vand og næring, og kan ved, hvad den skal gøre med det. I dag skal jeg brændes af brændenælder. Brændenælden, Sebastian, det er et grønt pindsvin med enormt mange pigge. Med giftige endda. Med giftige. Det er sådan en rigtig modbydelig en at skulle stifte bekendtskab med, når man er menneske. Dette er en stor nælle, også kaldet brændenælde. Brændenælder er typisk 30-200 cm høje og vokser overalt i landet, hvor der er næringsrig jord. De fleste kender nok bedst brændenælden for dens brændende forsvar. Ved selv den mindste berøring knækker de små hule og knivskarpe hår på brændenældens bladkant og stængel og skærer sig igennem huden, hvor de udskiller en gift, der brænder og svir. We ask you humbly not to try this at home. Dette forsvar har brændenælden med tiden været nødt til at udvikle for at undgå at blive spist. Brændenælden er nemlig en rigtig sund og velsmagende spiseplante med et højt indhold af vitaminer, mineraler og protein. Det her det er en brændenældesuppe, som er mega simpel. Deres store glæde for næringsrig jord betyder også, at brændenælden i dag findes langt flere steder end for 100 år siden. Vores landbrug frigiver nemlig langt større mængder næring til omgivelserne, og det er noget, brændenælden kan bruge. Alle planter kan godt lide vand og næring. Men der er bare nogen, som også kan tåle mangel på vand og mangel på næring, altså tørke og næringsbrist. Det kan brændenælden ikke. Den skal have vand og næring, men til gengæld så kan den omsætte det til konkurrencefordel. Den bliver stor og bred og høj og mægtig og skygger sine naboer ud. Og det kan den. Det er en strategi, der kun kan lade sig gøre, der hvor der er meget vand og næring. Så derfor så vinder den her, og så bliver diversiteten lav. Så hvis vi kigger her, så er der få arter. Og det er sådan noget som brændenælde, og der står humle og vorterod og skvalderkål. Så kan jeg se, at der er meget næring, og der er en høj produktivitet her. Med flere næringsrige jorder og færre naturlige planteædere, må man derfor, hvor man før i tiden kunne plukke smukke, vilde blomsterbuketter i grøftekanterne, i dag med større sandsynlighed nøjes med at plukke brændenælder, skvalderkål og tisler. For at forstå, hvordan de miljømæssige parametre har betydning for plantediversiteten, indsamlede forskere igennem et år data på alle parametre over hele landet. Data, der viser, hvor mange planter af forskellige arter, der vokser hvor, og hvordan de kemiske og miljømæssige faktorer er på samme sted. Vi har kigget på en masse ting på 130 steder i Danmark. Herunder næringsrigdommen i jorden og planternes artsrigdom. Og man kan fx kigge på, hvordan de to ting hænger sammen. Så man vil se, at der, hvor der er meget lidt vand og næring, der er der ikke så mange arter. Og så, hvis der bliver mere vand og næring, bliver der flere arter. Og så når der bliver endnu mere vand og næring, så bliver der færre arter igen. Og det er fordi, der kommer sådan nogle konkurrencekraftige arter ind som brændenælde, som udkonkurrerer de mange arter, som kan tåle noget tørke og noget næringsbrist. Og det er bare et eksempel på noget, I kan kigge på i det her datasæt. Datasættet er altså et vigtigt redskab til at kunne overskue og forstå sammenhængene imellem de miljømæssige forhold og antallet af arter i den danske natur. Prøv, om I kan finde sammenhæng i datasættet, som nu ligger tilgængeligt for jer. Det er bare at komme i gang.